Klar? Ja. Du råbte et eller andet. Ja! 3, 2, 1. Har vi flade? Bare løb af helvede sind. Bare bliv ved, bliv ved, bliv ved, bliv ved. Bare ned, vi skal ned til et andet flag her. Den pind dernede, den pind dernede. Så kom over og sæt dig på det, over og sæt dig på det, over og sæt dig på det. Hope you enjoyed it and thanks for watching. Subscribe on YouTube and like the Facebook page. Thank you.